Jeg har så et interview med hr. Frederik Larsen Bumsen, og hvad kan du fortælle om dig selv? Jeg går på plejehjem, og jeg er en ung karl, stadigvæk. Jeg er stadigvæk ung. Som I nu kan se, har min rynker næsten væk. De har brugt sådan en speciel creme. Var det ikke sådan en reklame for sådan noget bodybuilding, var det ikke? Nej, det her det er et interview om din livsstil. Min livsstil. Ja, min livsstil. Den byggede sådan oprindeligt på fyrkeri og gamle pornoblade. I mine nogle dage, der købte jeg altid de der med de gamle damer. Hold kæft, hvor var de gode. I hvert fald så... Ej, det er sodavand derovre. Jeg har selv mødt George Bush en gang, for det er faktisk mig. Det er mig, der styrer Amerika, ved du det? Har du aldrig hørt om George Frederik Larsen? Nej, det må jeg så indrømme, det har jeg ikke. Ja. Jamen, så er du også for dumt. I unge pjat, I ved slet ikke noget som helst om de gamle. I burde lære noget og få nogle slag på hovedet. Hallo, gider du godt lige, det er et kamera, det er ikke... Du kan tage det er bare et skoldkamera. Hallo, vi er ikke russere, vi har ikke dårlige kameraer. Nå, det minder mig om en gang i Rusland. Der mødte jeg engang en russer. Og han havde kamera, men det er jo vel lærer. For det var under den kolde krig, at jeg frøs røven ned i bukserne. Har du ikke hørt om den historie? Nej, har du ikke. Hvad vil du spørge mig? Hvad er dine fritidsinteresser? Har du aldrig spørgsmål? Hvad laver du i din fritid? Ikke det samme spørgsmål. Jo, men det var bare, fordi jeg kunne se, at du kom slæbende med en guitar herinde i studiet. Og min guitar, ja, min gamle guitar. Jeg købte i går. Og den blev lavet i forgårs. Så i hvert fald så, ja, den har jeg mange minder med. Rigtig mange minder. Det var Ja, her der gør han sig så klar til at spille guitar. Okay, jeg er klar nu. Det er tunge. Skov. Du er sådan, at jeg ikke er så god til at spille guitar. Så hvad skal jeg spille? Hvad kan du spille? Det kalder man en D-akkord. Er det det ene? Ja. Kan du spille nogle sange, vi kender? Lille piger ynder klap op ad muren. Så kom regn og støttede til den. Jeg ved godt, at det er kun det der, man bruger i alle sange, man findes i hele verden. Det er kun det akkord, man udbygger tingene af. Faktisk så alle de her, det er faktisk fuldstændig lige mig. Det er kun det her, det foregår. Så kom spejlet. Kan du andre sange? Ja, men jeg tror her i programmet, vi holder en kort pause. Okay, hvor fanden er min whisky? Giv mig nogle whisky. Eller med noget sodavand. Giv mig min sodavand.
Så er vi så tilbage, hvor at... Whisky, Hvor er ikke hvor er klar? min whisky? Hvor er min whisky? Helt seriøst, hvor er min whisky? Du sagde ikke noget om, at du skulle have whisky. USA. Gør det? Nej. Whisky, jeg vil have min whisky. Jamen altså, vi kan ikke skaffe noget whisky. Jeg er kraftigt ikke. Ved du hvad, jeg skriger nu. Hvorfor det? Det er et lorteprogram. Det er et lorteprogram. Det er et lorteprogram. Det er et lorteprogram. Ved du hvad? Nu skal jeg sige dig en ting, at det der med whisky, det er en ting, men det går og røver i gamle personers frihedsrettighed, det er fandme noget lort.